Jeg er på Skanderborg station, og vi skulle egentlig have haft noget musik til Skanse i aften, men der er ingen fra hverken Solbjerg eller Hørning eller Skanderborg, der er til synligheden vil spille. Jeg skal vide, om der ikke er nogen hernede. Ja, det ville være dejligt med noget musik. Høj, det er sgu da Niels Måtoft fra Intellekt. Høj, kan du ikke lige komme herhen? Vi står og mangler noget musik i Skanse i aften. Kan du ikke nogen nummer? Jo, et. Et nummer? Ja. Hvad er det for noget? Ja, det er et nummer, der hedder, nu har vi snart fået nok. Nu har du, du er fra Aarhus jo, ja. Det gør ikke noget, så du vil godt spille for os her. Ja, jamen, vi skulle lige ned og have en øl nede på Marius Øltappen her eftermiddag. Ja, dig er den unge dame. Ja, ja, jeg passer på hende her. Godt. Men ved du hvad, klokken 6:30, skal vi sige det? 6:30. Okay. Okay, hej.